Hej, mit navn er Asger, og bag den her video, der står Mathias. Og til daglig arbejder Mathias ved Undervisningsministeriet, og jeg arbejder til daglig ved mandag morgen. Men ved siden af vores arbejde, der er vi engageret i demokrati i praksis. Og det er derfor, vi er her i dag. Og demokrati i praksis, det har til formål at fremme unge menneskers interesse for og viden om demokrati. Og vores tilgang til det er, at demokrati det er ikke kun noget, man kan læse om. Det er også noget, man skal mærke for, at det for alvor siver ind. Og når vi er her, så er det hverken fordi, at vi er eksperter i, hvordan det er at være elev på Sahle Gymnasie, eller hvordan det er at være lærer på Sahle Gymnasie. Vi er her, fordi vi ved noget om, hvordan man laver gode processer for at diskutere nogle spændende emner. Men nok om det. Lad os kigge på, hvad der sker her i dag. Og en ting, der sker, det er, at eleverne lige nu er samlet op i kantinen sammen med os, hvor vi skal lave en 3 timers lang workshop sammen med dem. Og den workshop, den har overordnet set til formål at for det første give eleverne en anledning til at reflektere over det faglige miljø og det sociale miljø, de er en del af her på gymnasiet. Og derudover har dagen også til formål at fremme deres interesse og medansvar for det gymnasie, de er en del af. Og det synes vi er fedt, at vi har fået lov til. Metoden, vi bruger, det er en kombination af nogle afstemninger om nogle forskellige udsagn, og så nogle gode diskussioner i små grupper. Og vi kommer til at blande eleverne på tværs af både klasser og årgang for netop at prøve at sprede den viden og den erfaring, der nu er de forskellige steder. Så det er altså formiddagssessionen sammen med eleverne. Men så på den anden side af frokost, når de har pause osv., så vil vi bede dem om at komme op i kantinen igen. Og der vil vi også gerne bede jer om at deltage i sådan en lille times proces. Og det der bliver udgangspunktet for det er både noget af det, eleverne diskuterede om formiddagen, men så også noget af det, I har diskuteret og arbejdet med lige om lidt. Og det kommer jeg tilbage til lige om snart. Grunden til, at vi laver den her session efter frokost, det er, at vi ved, at når man blander elevernes viden og erfaring med jer lærers viden og erfaring, så kan der opstå en lækker synergieffekt, fordi at man har nogle forskellige perspektiver på nogle forskellige ting. Og det vil vi gerne skabe en god ramme for at kunne få de forskellige viden og indsigter frem. Og vi tilstræber at have en god og rar atmosfære, og vi håber selvfølgelig, at I vil være vores medspillere. Men lad os kigge lidt mere på, hvad I skal i gang med her det næste gode halve times tid. I forhold til eleverne, så har I jo noget kortere program, så det bliver lidt mere intensivt, men det er nu engang sådan rammerne er. I skal ligesom eleverne skal I dels forholde jer til det faglige miljø og til det sociale miljø. Og måden det fungerer på, det er, at I skal ind og forholde jer til nogle udsagn, vi har lagt på vores hjemmeside. Og når I har forholdt jer til de udsagn, så skal I også sidde og diskutere dem med hinanden i små grupper. Og som sagt, så kommer I først til at forholde jer til det faglige miljø, og derefter det sociale miljø. Måden det fungerer på, eller de her udsagn, vi har på vores hjemmeside, det er ikke på ingen måde sådan fyldestgørende spørgsmål eller udsagn. Det er bare sådan nogle enkelte udsagn, som skal være inspiration til videre debat og videre diskussion. Så lad være at se det som sådan en fyldestgørende evaluering, hvis man kan sige det sådan. De udsagn, vi har med, de er dels så bygger de på noget af den nyere forskning, og så bygger de på nogle inputs fra Camilla, og så bygger de på inputs fra elevrådet. Så for lige at gøre den videre proces helt klar, så starter jeg altså med det faglige miljø. Der går I ind, og så forholder jeg til de udsagn, der ligger på vores hjemmeside. Derefter så diskuterer I dem i grupper, og så går I videre til det sociale miljø, igen ind på hjemmesiden, ind og forholder til de udsagn, og så når alle har forholdt sig til dem, så diskuterer I dem og reflekterer over dem i jeres grupper. Det er det program næste halve time. Vi ønsker jer god fornøjelse med det, vi håber, I vil engagere i det, og så glæder vi os til at se jer her kl. 11.45 oppe i kantinen. Der vil vi
dele jer rundt i hele lokalet, så I kommer til at snakke med så mange elever som muligt. Vi ses!